Et produkt, vi er rigtig glade for, det er altså vores body pillow, og det er der også rigtig mange af vores kunder, der er, og det er med god grund. For vi er faktisk dem, der har fundet på at fylde memory foam inde i en body pillow. Normalt er det jo vat der inde i dem, men det at fylde memory foam ind i den, det gør altså, der er langt bedre støtte og fleksibilitet i den. Og det er sådan, det bevarer også sin spændstighed igennem tiden, og altså virkelig rar at ligge med. Og det er jo sådan, at du kan selv justere og tage noget af det her memory foam ud, afhængig af, hvad du har lyst til. Eller i modsat fylde den op, hvis den skal være mere hård i det. Den er 150 cm lang og er altså beklædt med et bambuscover, som er lige til at tage og vaske, hvis man har brug for det. Den er perfekt, hvis man er gravid og har brug for støtte. Den er god som hovedpude. Det er der rigtig mange, der bruger den som til en bustur, til en biltur, til sofaen. For ikke at den skal fylde så meget, når vi sender den, så har vi altså vakuumpakket den, og så er det bare at åbne pakken, og så i løbet af en halv times tid, så er den altså foldet sig ud i fuld størrelse. Så det var altså vores luksus bambus pillow.